og velkommen til. Nu vil jeg lige lægge et oplag og vise, hvordan man gør det med 3 kort, og skal jeg lige finde spørgsmål. Der er en kvinde, som har mødt en mand, som hun har fået nogle følelser for. Og spørgsmålet lyder på, vil hun høre fra ham? Kommer hun til at høre fra ham? Nu blander jeg, som I ser. Undskyld min blanding her. Ja. Og så kan man bare dele lidt på, når man føler for det. Du gør, som der passer dig. Og så tager jeg helt tilfældigt 3 kort her. Jeg tager det her. The Grave. Hun kommer ikke til at høre fra ham. Der er mange, jeg håber altså, I kan se, jeg kan godt se, lyset er lidt irriterende. Altså det her, The Grave, det er en afslutning på noget. Det kan godt være, at han skal til at afslutte et andet forhold, for at noget nyt kan begynde. Men han er simpelthen tynget af en masse ting, og der er en masse blokeringer. Det er nemlig skyer, det er blokeringer, der gør, at det kommer hun altså ikke til. Han skal arbejde med sig selv, og sådan er det bare. Så det er der altså ikke noget håb for. Og man kan så sige, det er måske meget godt, at hun ikke hører fra ham, ved at han har nogle ting med i bagagen, som han skal have arbejdet på. Noget, der skal sluttes. Han er tynget af noget, det er en kæmpe byrde. Og så er der nogle blokeringer, som skyerne her fortæller. Så det gør hun ikke. Det var lidt for mig. Følg og subscribe, så vil jeg simpelthen blive så glad, og så vil jeg bare ønske en rigtig god aften. Hej.